Vores vision det er at rive det her gamle halvrådne traktorskur ned og få det erstattet med Realdanias udestue. Og det skal stå som centrum på vores fællesplads og være centrum for alle de idéer og energier, der er i området. Vi drømmer rigtig meget om et fælleshus her i Rosenvang, særligt til noget fællesspisning og også til noget barselscafé blandt andet, og alle mulige fællesaktiviteter. Jeg kunne godt tænke mig et fælleshus, hvor vi kunne samles og lave nogle kreative ting sammen. Jeg elsker blandt andet at strikke. Jeg synes, det kunne være fedt at have et fælleshus, så vi kan lave yoga for Rosenvanger og andre her i Husum. Jeg kunne godt tænke mig et fælleshus, så vi kunne spille brætspil alle sammen. Jeg kunne godt tænke mig et fælleshus til at samles om noget krea. Vi har et stort fællesskab herude, og det elsker vi, og vi vil gerne have et sted, hvor vi kan samles, både voksne og børn. Men altså, hvad end vi strikker eller spiller banjo, eller hvad vi nu laver deroppe, så er det for at skabe et fællesskab for os, der bor herude.